Hvad for noget kød foretrækker I? Svinekød. Det er skide godt, det der. Hun er muslim. Ja, jeg elsker det. Oksekød. Kalkun. Velkommen til Knægtens Talkshow her. I dag skal vi høre lidt om Blachman. Velkommen til dette talkshow med Blachman. Og så en eller anden chef fra Rema 1000. Minikotteletter. Nej. Oksebøffer. Vi skal snakke om noget mad og sådan noget, så det bliver super hyggeligt. Det er skide godt. Svinekød er meget bedre. Oksekød. Det skal være oksekød. Nej, I skal ikke bare sidde og sige, at Næste talkshow bliver en eller anden dag i fremtiden, klokken et eller andet, på en eller anden kanal. Så vi ses forhåbentlig. Jeg mener, nej, ikke svinekoteletter, det er jo kylling. Så kyllingebryst. Tak for i aften.